Goddag folkens, og velkommen til Sjov med Muskler. I dag kommer vi til at snakke om de forskellige muskeltyper. Blandt andet findes der skeletmuskel, der findes klattemuskel, og der findes et hjertemuskel. Og musklerne i kroppen gør, at vi kan bevæge os uden muskelvilje. Vil vi for eksempel ikke kunne skrive eller tale. Bevægelser bliver muligt, fordi musklen kan trække sig sammen. Vi starter med skeletmuskler. De muskler, vi selv kan kontrollere, er skeletmusklerne, som også kaldes de tværstribede muskler. De kaldes tværstribede, fordi man i mikroskop kan se striber i muskelstrukturen. De er hæftet fast på skelettet med sener. Skeletmusklerne er dem, vi bruger, når vi bevæger os og for eksempel dyrker sport. Vi bestemmer selv, når vi sparker til en bold, sætter os på en stol eller bøjer armen. Netop når vi bøjer armen, bruger vi en skeletmuskel, nemlig den tohovedede armbøjer, der hedder biceps på latin. Det er dem her, de her. Dens funktion er at bøje vores arm. Min kollega viser jer, hvad og hvordan en skeletmuskel er opbygget. Yes. Her ser I selve skeletmusklen. Og hernede er senerne, som binder den fast til de knogler og skelet. Og hvis man tager tværsnittet af den skeletmuskel, så kan man se det hernede. Sådan her ser en skeletmuskel ud indeni. Inden i den, der er der nogle muskelbunter. Og hvis man går endnu dybere end det, så er der en muskelceller, som også er kaldt muskelfibre. Og der kan man se dem her. Så er vi kommet til de glatte muskler. De glatte muskler er kendetegnet ved, at vi ikke selv kan kontrollere dem. De ligger rundt omkring blandt andet maven, i tarmen, i urinblæren, livmoderen, blodkarret, kønsorganerne og luftvejene i lungerne. Sammentrækningerne af disse muskler gør, at der sker bevægelser i de indre organer. Ja, den sidste type muskel vi har er hjertet. Hjertet er vores mest aktive muskel. Den sørger for at pumpe blod rundt i hele kroppen, og det gør den konstant. Hvis man ser gennem et mikroskop på muskelstrukturen, et hjerte ligner den skeletmusklerne. Det er den årsag tværstriber. Men det er ikke en skeletmuskel. Hjertet er nemlig ikke under viljens kontrol. Forestil dig, at vi selv skulle styre vores hjerte, ligesom vi styrer for eksempel vores overarm. For mange vil ikke glemme at få pumpet blod rundt, mens vi ligger og sover. Og så kunne vi risikere at dø. Fakta. Vidste du, at den største muskel overhovedet i hele kroppen er den firehovedede knæstrækker, altså på latin quadriceps femoris, og den sidder omkring her i låret. Og den mindste muskel i hele kroppen er stapediusmusklen, og den sidder omkring øret. Og vidste du, at der omkring findes 639 muskler i hele kroppen?